Goddag og velkommen til Lær Være Sej. Vi får en helt særlig gæst, der hedder Ismail Ib. Han kommer her. Goddag. Ole, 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 ole. Ismail Ib, må jeg bare kalde dig Ib? Ja. Hvorfor vil du gifte dig med en isbil og is? Hvem har sagt, jeg er det? Det står der på din profil. På Facebook? Ja. Ja. Det er løgn. Nå. Vil du gifte dig med en isbil? Ja. Og det er derfor, det hedder Ismail Ib. Jeg blev bare født sådan. Okay. Du sagde, du havde et tema til os. Is! Ja, det handler om is. Det må godt være så lavet. Hvad? Skal du bruge et bord til det der projekt? Eller tema? Nej. Nå, men vi har et. Hvad skal jeg bruge bord til? Det kunne godt være, du har lyst til det. Har de det? Jamen, goddag, folken. Jeg sagde ikke, du skulle sige noget. Hallo. Hvorfor tager du et bord frem? Fordi jeg skal bruge det. Hvad skal du bruge det til? Vi skal lære at være sunde. Kan vi være sunde? Ja, det skal være sunde. Det skal du også. Nej. Jo. Okay, nu skal vi finde noget mad. 3 sekunder. Hvis du laver noget Tak mad. for i aften. Nej, du skal lave mad. Hvad sagde du? Du skal lave noget mad, hvis du har lyst til det. Havre i aften. Så tager vi en stegepande. Nogle pomfritter. Og nu har vi stegepande og nogle pomfritter. Og den her. Men den får vi ikke brød på. Ole, ole, ole. Ip! Okay, Ole, jeg elsker fodbold. Ole, ole. vi ses næste afsnit af Ole, ole. Lær at være sej. Hej. Lad